Okay, liebe Leute, es ist Sonntag, 10 Uhr. Wir machen heute mal einen Spaziergang und ich werde dabei auch vielleicht einige Dinge mal kommentieren. Und das natürlich auf Dänisch, denn wir wollen ja Dänisch lernen. Jeg følger en sti, og stien den er ved siden af en flod. Det er godt nok smukt. Fredeligt. Jeg kan høre vandet plaske. Der står et dødt træ derovre. Der er mange kolonihaver. I dag er det overskyet. Der er ikke meget sol. Der er bikuber. Det er efterår. Bladene skifter farve. Se, hvor mange farver der er. Det er meget smukt. En lyserød blomst. Hækken er trimmet. Der er mange fældede træer. Her løber to floder sammen. Et træ er faldet i vandet. Jeg elsker naturen. Det er så smukt. Nu er vi inde i skoven. Et rensningsanlæg. Så er vi ved motorvejen. Det larmer. Der er mange biler. Og nu skal vi krydse broen. Nu er vi kommet til et hedelandskab. Så er vi i villakvarteret. Okay. Her er et idrætsanlæg. Der er ingen fodboldkamp lige nu. Her er en børnehave. Så tager vi bussen hjem. Okay Leute, das war also unser kleiner Spaziergang auf Dänisch. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn ihr das Video mögt, dann hinterlasst doch gerne ein Abo für den Kanal. Drückt das Glöckchen, damit ihr auch nichts verpasst. Ansonsten sehen wir uns nächstes Mal.